Det er det værste, jeg nogensinde har oplevet. Det er sådan meget overvældende, fordi der er simpelthen så mange mennesker på så lidt plads. Voldsomheden af de angreb, de er blevet udsat for, og hastigheden af de angreb, de er blevet udsat for, har jo gjort, at det har været enormt voldsomt. Så de kommer jo med dybe, dybe traumer. De her børn har set ting, som man aldrig skulle have lov til at se, når man var barn. De har mistet forældre, de har set deres mødre blive voldtaget af deres ældre søstre, og har skulle flygte over hals og hoved. Jeg mødte en kvinde i lejren, som var flygtet sammen med sin mand og deres fire børn, og manden blev skudt under flugten. Og tre af deres børn var så små, at de skulle bæres. Og hun fortalte om den situation, som må være noget af det mest forfærdelige at opleve som mor. At det ældste barn plus et lille barn måtte hun gå med og sætte i sikkerhed. Og så mens måtte hun så gå tilbage og hente de to andre, som hun håbede på kunne være stille. Og ikke røbe, hvor de var. Og sådan var hun flygtet og sende bære et barn i forpost med det andet og hente de to andre små børn for at så flygte hele vejen til Koks Bazar. Og det må være noget af det mest forfærdelige at opleve at blive sat i den situation, når man ikke kan beskytte sine børn, når man har simpelthen ikke kræfter til at bære alle tre. Hvordan vælger man så?